Jeg hedder Michelle, og er ved uddannet til social- og sundhedsassistent. Jeg synes, det er mega spændende at arbejde med demente, og tænker også faktisk, at det er noget, jeg kommer til at arbejde med senere i mit liv. Og hvis det nu er en dement borger, jeg står overfor, hvordan har de det så egentlig? Prøv at se tingene. Det kan være svært til tider, for der kan være nogle udfordringer i forhold til den her træls sygdom. Altså det her med, at man kommer helt ned på et lavt niveau, og tager det ud fra borgerens egen, hvordan skal man sige, deres eget tempo, ikke også? Det synes jeg jo er mega fedt, at man kan gøre det. For eksempel sådan en dag som i dag, har jeg ligesom lavet meget med medicindosering, og havde jeg så en kemilærer, kemikal, kaldte vi ham dengang. Og jeg vil sige, at han er nok en af de lærere, hvor jeg faktisk har fattet kemi. Fordi jeg tænkte bare, shit mand, jeg lærer aldrig det her. Men han lærte mig om alt det her med periodisk system, og som jeg jo også har haft om i naturfag på, på SSA-uddannelsen. Og der kan jeg da takke ham for det, at jeg var ikke helt fuldstændig lost. Jeg har altid haft nogle favoritlærer i hvert fald, og det kan jeg jo så takke blandt andet Dina for, som jo var min engelsklærer. Og hun, hold kæft mand, der rigtig meget, hvor jeg havde svært ved at forstå grammatikken. Men altså, hun fik på en eller anden måde til at forstå grammatik. Noget af det, jeg savner faktisk mest ved at gå på HF, og det lyder fuldstændig åndssvagt, men jeg synes fællesskabet i det. Nu boede jeg selv faktisk over på kostskolen på det tidspunkt, så noget af det fællesskab, vi havde herover, og det kunne vi ligesom trække herhen. Også det her med, at det var internationalt med IB for eksempel, at vi ligesom mingede os lidt sammen. Det synes jeg var rigtig fedt, man kunne gøre det. Men jeg vil synes også, at vores bygningsfester, det var jo bare totalt awesome. Jeg var også selv med som frivillig til det under elevrådet, hvor jeg sørgede lidt for nogle fester. Så ja, der var lidt gang inden til tider.